Den danske kronprins og NATO's generalsekretær deltager i kransen nedlæggelse på mindesten skænket af Danmark til ære for faldne soldater i NATO-operationer. Bygs Hermann, Reuters. Den danske repræsentation i NATO's nye hovedkvarter i Bruxelles har allerede været i brug i få uger. Men kongeligt besøg har altså gjort det officielt. Med tale fra kronprins Frederik er repræsentationen på 6. sal indviet tirsdag. De nye lokaler giver et frisk pust til den vigtige alliance, lyder det fra kronprins Frederik. I de gamle bygninger var det svært at fornemme, at man var verdens stærkeste militære alliance. Men når man træder ind i denne bygning, er det næsten som at være med i en Star Wars-film med små robotter, der piber rundt på gulvet, siger kronprinsen. Det imponerende milliardbyggeri på 250.000 kvadratmeter består primært af glas og stål og skal rykke NATO ind i det 21. århundrede. Bygningen erstatter den gamle betonbygning på den anden side af vejen, som har været i brug siden 1967. Den var præget af enorm pladsmangel og teknologiske udfordringer. Det er essentielt, at NATO endelig har fået et nyt og velfungerende hovedkvarter, mener kronprinsen. Det er mere nu, end nogensinde før, at der er brug for noget godt og velfungerende til den vestlige alliance, siger kronprins Frederik. Oppefra skal bygningen ligne to sammenfoldede hænder, hvilket skal symbolisere forordentlighed, men også hold jer væk. Bygningen af hovedkvarteret begyndte i 2009, mens Anders Fogh Rasmussen var NATO's generalsekretær. Inden kronprinsen officielt erklærede repræsentationen for åbent, deltog han sammen med NATO's generalsekretær, Jens Stoltenberg, i en kransen nedlæggelse. Kransen blev lagt på en mindesten skænket af Danmark til ære for faldne soldater i NATO-missioner. Det blev efterfulgt af et minuts stilhed. Danmark er ikke det eneste land, som har doneret mindesmærker til det nye hovedkvarter. USA har doneret et stykke af World Trade Center, mens et stykke af Berlinmuren er blevet doneret af Tyskland. /Ritzau/